Nye mobil holder den helt vildt sej. Hvis den hopper, sker der ikke noget. Kan man høre mig? Ja, en mobil har. Okay, vi har den nyeste nye. Øj, hvor er den bare nej? Sådan en burde jeg simpelthen bare have. Må jeg låne din mobil? Ja. Prøv at tage den på, så hot. Ja, der er ikke noget. Wow! Den var for dyr! Gud, mand!